Kom nu. Rita, hvor... Nej, jeg vil ikke gå på den side. Hold okay. Okay. Jeg kan ikke lide det. Jeg skal lige zoome ud. Det bliver nødt til at gøre med hagen. Hvilken vej skal jeg? Ja, yeah. Nu zoomer vi ud. Sådan. Der er Hjørdis. Vi skal lige hjem og hente min penicillin. Ikke sandt? Hjørdis er meget utryg ved det. Ej, der står en. Hold nu kæft. Det er busken. Nej, undskyld. Det er lige noget. Ej. Skræmmer Hjørdis. Ja. Jeg blænder mig selv. Fuck. Jeg synes ikke, det er uhyggeligt. Jeg synes, det er uhyggeligt. Ikke slemt. Skal vi tage en sko? Ej, ej. Så skal vi ikke lige tage nej. En? Det ville være så fedt. Bare sådan, hvor vi slukker lygterne. Nej. Ej, det ville være mega fedt. Nej. Undskyld, vi sætter farten ned, så troldene kan fange os. Jo, du kan gætte det. Men... Der er det. Åh, oh, jeg vil gerne det er bare, nej, det er bare den der. Rigtig bange. Det er fordi, jeg er bange for hunden. Det er fordi, jeg fik et chok. Fordi den gøde. Filmede jeg forkert? Ej, med. Ej, stop nu! I elsker nu! Ja, I elsker. Vi skal lave et eksperiment. Vi skal bruge gysserne! Og nogle diskanger! Og så får jeg også nogle rekvisitter! Og vi skal lave en lille fil! På fyrkløs! Og vi skal have nødlige klangeffekter! Og vi skal lave særlig klang i trætten! Det er det, skal nu. Nu skal vi lave et eksperiment. Jeg kan gå galt. Vi skal lave vores fejl. Og vi skal opleves for skånetjov.